Lock. Hej, vi skal finde den her lock. Nå, han står og filmer mig. Sygeste intro ever. Og det er så varmt, så vi holder. Og her, så lad os sætte lige sit intro. Hold nu fest, mand. Det er mega varmt i dag. Så vi er i skyggen. Ja, vi går faktisk ud på pladsen. Det må vi godt. Det må vi godt. Jeg var sådan en præg, men hvor fint der. Ej, jeg kan også bare vende på hovedet. Sådan. Her også. Sådan. Altså, snart har jeg købt mig noget stativ til den her der. Prøv at se, når vi kommer eller, i solen, hvad der sker med os. Eller at fordi det der krasse, det var faktisk meget vådt, så det er sådan, ja, du var koldt, så det er sådan lidt meget dejligt. Det er mega varmt. Jeg tror sgu, vi kommer til et forkert land. Jeg tror sgu ikke, det her til Danmark. Ikke med de der palmetræer, der er her. Jeg tror sgu ikke, vi kommer til Danmark. Jeg tror sgu, vi kommer til et land. Det er et helt andet land. Spanien eller sådan noget. Men det ligner bare ikke helt Spanien, hva'? Sagde Nora. Det er virkelig dårligt. Det synes jeg var en dejlig sted for mig. Åh, jeg er ikke. Ja! Skyg! Åh, dejligt. Åh, jeg er allerede kold. Det er mere dejligt. Jeg skal have nogle shorts på i morgen. Jeg har lige købt bukser på. Det er så fedt at have. Det er så smukt. Nå. Det er sådan nogle lange bukser, så bare nødt til at trække dem op. Nå. Men nu skal jeg snart også have min bøjle på nedenunder. Men skal du have en til? Ja, jeg skal jo også have nedenunder. Rigtigt. Jeg tror, hun var ved tomme. Mamma, det er også noget dumt. Ej, Sip, så er der afspærret, så får vi ikke noget skygge. Jo, fordi der er også nogle andre huse, der giver skygge. Jeg har ikke klippet i min video endnu. Jeg har ikke klippet i videoen endnu. Har du ikke? Nej. Jeg kommer til at klippe mig. Åh, varmt. Hvad fanden gør vi her? Okay, der er lige, der er et hul lige her. Ja, vi kommer tilbage, når vi er væk fra det her afspærringsnåde. Fordi det er ret irriterende. Jamen, nu må vi kraftigt tilbage igen. Stop. Og vi er tilbage igen. Se, jeg skal også gøre det med dig nu. Okay. Hej. Det her giver kun en mening, hvis der ikke går ind på Sips kanal og ser hans video bagefter. Ja. Så I er nødt til at gå ind på Sips kanal for at forstå den reference der. Ja. Ej, Sip, nu skal vi snart adskilles. Ja. Nu skal jeg gå ud i solen og ikke alene. Jeg dør snart, fordi det er som så varmt. Det er så hot. I don't like that. Bare sådan, jeg skal også snart slukke min video af. Two things. It's really hot. Sip, kan vi lige slutte af her i skyen? Du kan slutte den af her. Jeg slutter den af overhovedet. Okay, jeg får det til at slutte. Hvor? Jeg slutter bare af her. Okay. Nu vil du høre, hvad jeg gør. Så,